deroppe på et tidspunkt. Den der lige der. Den elevator der. Ja. Ligesom der er vand, der skvulper. Det er der nok også lidt flere tårn. Ja, jeg skal lige se her. Hvad er det? Jeg tænker, tequila tænker bare, det skulle jeg ikke have noget af. Nej, det er nok ikke lige... Det er også lidt stærkt, ikke? Og så var der en bramble. En hvad? Ikke. Hygger du? Prøv lige at synge igen. 2 sekunder. Nej, det var ikke den. Her ser vi så Pippi, der går i sin Brøndby-trøje. Fordi hun gerne vil vise alle i Bruxelles, hvor hun kommer fra. Jeg tager lige sådan en hvor vi så kører. Pippi! Jeg sørger for, at der var så mange, der kiggede på mig i dag. Ja, det kunne jeg se. Altså, jeg følte mig helt kaldt. Smil du på. Deroppe over derovre. Nej. Net. Jo. Nej. Muskelkør. Hvor skal du hen, Pippi?